Men blot det har den med halv, så vil vi gerne have den. Blot først ind i sidste sving. Åh, der bliver presset hårdt på der. Det bliver blot gitarren foran med halv. Der er gode klubkammerater, der kæmper om den der. Fedt. Jeg ser 113, jeg tror det er Oliver Østergaard. Kom så, Ali! Så har vi fire der lige har faldet pladsen. Så har vi 428. Det er Magnus Jensen. Det er lige tre for. Det er Bjørn Nivolaj Christensen. På flere plads. Og der er så Oliver Østergaard. Men er lige har ikke tænkt sig at give den af væk endnu. Og Evel også under hårdt pres. Vi har bjerg og hælde her. Der er Magnus Jensen. Så vi skal sætte ekstra ind på Oliver Østergaard nu. Stadigvæk er I selv ud foran mellem 311. Nikolaj Holmgaard og Niklas Stedelsen. Men det er Nikolaj, der har spidsen. Det er bare hårdt på. Nede på andenpladsen. Det bliver hårdt, den der. Den får de lige over at være over i regnehuset. Ja, det er ikke så super, at vi har hårdt kigget bare ved. Er du okay, Simon? Det er ikke over spillet. Hvordan ligner lige, at der er ude på? Nej, måske. Ikke en? Ah, Simon han er en hård hund. Det er de alle sammen, faktisk. Det er de. Ja, lad os lige se. Anton Søgaard Pedersen der fra Roskilde. Ja, lad os lige se. Han er i hvert fald op igen, Anton. Det er en lille smule drog i den. Ja, lidt svimmel. Håber, han er ude på igen. Det er lige over halvhuset.